Der er ved at være 2 måneder til, at briterne skal sætte et skelsættende kryds i stemmelokalerne. Enten så skal de stemme for at blive i et reformeret EU, hvor den aftale, som deres premierminister David Cameron har indgået, får effekt. Eller så skal de stemme for at leave, som det hedder, og dermed igangsætte forhandlinger om udmeldelse af EU, hvad end det så måtte føre til. Uanset hvad, så er det en skelsættende dag den 23. juni, også for Danmark, også for de andre medlemslande i EU. Alt den stund, at hvis briterne stemmer for at blive, og dermed giver liv til den aftale, Cameron har lavet, så tror jeg, at det skal være første skridt i retning af et reformeret EU. Det må ikke være sådan, at reformerne slutter med Camerons aftale. Det begynder med Camerons aftale. Og det er godt nyt for Danmark. Hvis den aftale bliver vedtaget, ja, så betyder det, at metockdommen, som er et problem for dansk udlændingepolitik, bliver rullet tilbage. Det betyder, at vi ikke længere skal udbetale børnepenge til østarbejdere på dansk niveau. Det betyder, at det danske folketing får mere indflydelse i EU. Og det betyder, at vi får lettere ved at forsvare for eksempel den danske krone og andre økonomiske interesser, som knytter sig til kronen imod euroen, når vi arbejder dagligt i EU. Det gør ikke, at EU bliver fantastisk. Det gør ikke, at det bliver godt. Men det gør, at det bliver en my bedre. Og det vigtige, det er at holde fast i, at det her, det er begyndelsen på en helt ny reformproces. Det slutter ikke den 23. juni.